Så skete det. Den kæmpe store BZ4X Touring er nu landet i alle STS-afdelingerne. Det, der gør Touringen her helt specielt, det er dens kæmpe store bagagerum. Den har bagagerum på hele 670 liter. Som I kan se her, så er der masser af plads. Og du skal have et hundebur, om du skal have en barnevogn med, eller du har en trang til at køre til grænsen, så er det her bilen for dig. Touring har altså en masse andre fede features. Skal vi ikke lige tjekke dem ud? Op til 380 hestekraft, op til 1500 kg på krogen, op til 591 km rækkevidde. Vælger du en executive model, jamen så får du glastag, du får køl i sæderne, du får varme i bagsæderne, du får el-funktion i begge sæder foran, samt memory-funktion i førersiden. Psst! Oven i købet, så kan du få et sæt vinterhjul med i prisen. Så kom ind og se Touringen ved din lokale STS-biler. Husk, vi tager altid din bil i bytte. Vi ses!